Vores absolut bestseller på Boathouse må nok være vores Boathouse Passion. Den har vi lavet på Bites Passionssirup Restaurant Boathouse. Vi ligger på Strandgade på Krøyers Plads. Jeg hedder Frederik, og jeg arbejder til daglig her som barmanager. Jeg har haft et samarbejde med Bite i snart 2 år, og jeg er super glad. Fordelen ved, for os at bruge Bite, det er jo simpelthen, at vi sparer en masse tid. Kan bruge meget mere energi på gæsterne, og bruge meget mere energi i baren på at lave drinks, i stedet for at skulle stå og konkurrere vores sirup selv.